høj dressur at se. Vi får besøg nu af den joviale og muntre drukkenbold Ejner. Ejner er kommet på besøg fra den lokale kro, svævende på en lyserød alkoholsky. Han er faktisk så utrolig glad for øl, at han i fuldskab ofte begynder at hallucinere og se dejlige overdimensionerede ølflasker omkring sig. I dag har han taget plads på sin velvillige og atletiske flaske, og de to danser sig let på tå igennem hans salige brandhold. Gavmildt ud fra sit lager, så dansen på bedste vis kan indledes med en drikkevise og en ordentlig skål. Jeg har derfor lovet Ejner og hans elskede flaske, at vi alle sammen synger med på Vi skåler med vores venner. Fælles skål for Christine Winterprip og Nørregårds Lexus. Så er det ølhunden, der klammer. Så er det
en time, min ven. Står derfra det samme. Hør nu børden og ser dig igen. Jo, hej! Snupper jeg en halv pas til vinkesand i